Mange tak skal I have. Så har man kunne hjælpe mig bedt mig om at komme endnu en gang og danse med noget brød her i Cirkus Nemo. Og man kunne ikke ligefrem sige, at det er særligt fantasifuldt, men som de fleste sikkert allerede har gættet, her er jeg i hvert fald. Nå, men det kunne godt være, det var sådan en look-alike eller et eller andet, men det er altså mig. De senere år, der har jeg jo danset med alt lige fra Spandauer, og så som sidste år, så kulmineret, hvor jeg dansede med tarteletdans, altså både klassisk tartelet og moderne tartelet. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at da jeg blev bedt om at lave jubilæumsdansen her i år, der har jeg meget lyst til at fortsætte med tarteletdansen. Men nej, det havde man ikke lyst til at se fra ledelsens side. Det er bare sådan noget, der går ondt der. Når man kommer helt åben og siger, jeg har en god idé. Den kan vi ikke lide nu. Jamen, jeg kan godt love jer, jeg blev faktisk rigtig ked af. Det var sådan, jeg grej, og det du siger til jer, jeg grej. Jeg gjorde, jeg mærkte ting lige pludselig, hvad det jeg har her. Så var det en tåre. Lige der. Ja, så har jeg åbnet mig, så er det jeres tur næste gang. Se, så gik jeg jo ligesom, hvad skal man sige, i tænkeboks, eller i hvert fald i en boks. Og så tænkte jeg, hvad gør jeg så? Og så fandt jeg frem til nogle dage jubilæum. Hvordan startede det? Og det startede jo med wienerbrød. Så jeg vil lægge ud her med det, vi kalder en black and white. Og det kalder vi den på grund af farverne, skal jeg lige skynde mig at sige. Det er mange, der spørger, hvorfor kalder den black and white? Det gør vi. Jamen, det er der faktisk mange, der spørger om. Og derfor kan jeg bare sige, at det gør vi, fordi den har noget white herover og noget black modsat. Nej, det kan godt være, at jeg har svært ved at se det, måske. Vi sender den lige rundt bagefter, så kan I lige så kan I bedre forstå det hele næsten, ikke? Meget skæg. Se, den skal så danse sammen med den her. Det er det, vi kalder en chokoladetrekant, på grund af façonen, og selvfølgelig på grund af al chokoladen. Der mangler der vist noget. Jamen, er det ikke mærkeligt? Det klager jeg mig simpelthen til hver aften, det der, ikke? Når jeg siger, at det er en chokolade. I skulle se, hvor dumme I ser ud, simpelthen. Det er altså, det kilder. Der var en aften, der måtte jeg gå ud, sådan grinte jeg. Jamen, det er ikke mærkeligt. I skal ikke klappe, så bliver det meget langt, det her. Jamen, det er mærkeligt, men simpelthen lige, der er noget, der rammer en nogle gange. Der er noget, der rammer en. Og det var faktisk bare en fejl, men så synes jeg, det var meget sjovt, jeg kom til. Vi kan godt prøve det en gang til, hvis I har lyst. Ja, det er meget skæg. Nu går den da i stykker, den her. Det var ikke så godt, når den der er fjernsyn, der filmer det. Ja, lige så jeg ryster, ja. Nå, vi prøver, men jeg vil lige skynde mig at sige det, fordi der er en overraskelse her. Ja, det er meget skægt. Det var bare sådan, det var sådan en idé, jeg pludselig fik. I må ikke spørge mig, hvor jeg får sådan en idé fra, for jeg ved det simpelthen ikke, det var bare Jeg skriver lige 175 år på her. Og jeg vil lige sige noget andet sjovt. Det er nøjagtigt det samme, jeg bruger her i whiten, som jeg bruger til bogstaverne. Det er jo ikke sådan noget, man går og tænker over til daglig. Nå, er det det samme? Ja, det er det samme. Så ved I det næste gang, I kommer ind i en bager, så man får lidt med hjem her i aften, faktisk. Jeg må nu skynde mig at sige, at jeg havde meget problem med det her i starten, fordi der har jeg skrevet 175 år med chokoladeglasur. Det blev godt nok nogle lange aftener, det må jeg sige, de blev meget lange. Fordi alle skulle op og følge efter, om der nu stod noget og sådan noget. Men så sker der det, og det er ikke noget, jeg står og finder på lige pludselig. Så ligger jeg og sover en nat. Nå, I ser da, hygger jeg der med noget. Jamen, I må da undskylde, hvis jeg forstyrrer jer. Jamen, det er da sådan. Det er da en mærkelig opførsel, man prøver at komme frem med noget. Vi skal have noget. Er I svenskere?
Ej, jeg ved ikke, om jeg giver noget, hvis det er stemningen, det der. Han bliver bare ved. Ja, jeg kan godt forstå, at du griner. Det vil jeg også gøre, hvis jeg var gift med ham, der. Se, nej. Drop dem. De kan alligevel ikke forstå, hvad vi siger, så det... Det, der sker med det her viglasur, det er faktisk, at jeg ligger og sover en nat. Og jeg mener, jeg sover virkelig. Og så pludselig, så vågner jeg, og så siger jeg lige så højt, jeg kan. Viglasur. Jamen, hvor kommer det fra, sådan noget? Det er det, jeg kalder åndernes magt, eller et eller andet, ikke også? Så har jeg altid sådan en lille blok ved siden af min seng. Så skrev jeg lige viglasur. Så kunne jeg bare ikke huske næste morgen, hvorfor jeg skrev det, så det tog lige lidt længere tid, men nu er det her i hvert fald. Så kan jeg godt mærke, at der er nogen, ikke alle, der er nogen, der ser og tænker, står der ikke noget på den anden? Jo, det gør der. Der står hurra. Tak skal jeg have. Nej, skægt. Se, der er også fyrværkeri i år. Det er virkelig meget udstyr, det her, men det er jo jubilæum. Og det her fyrværkeri, det er ikke for at prale eller noget, men det har jeg faktisk været inde og skabt inde i Tivoli over i København. Og det er fordi, jeg kender ham, der styrer sporvognen derinde, og han vidste, man kunne købe dem her meget billige i Kvickly. Ej, Føtex var det nu, men det... Se, så er jeg ved at være klar. Jeg vil lige se, nu så det står rigtigt det hele. Den er også lidt urolig, den her. Men det kan trekanter godt være herhen på aftenen, jo. Så... Se, jeg har valgt ikke at bruge orkester til det her. Fordi når man danser med wienerbrød, så skal musikken være meget, meget præcis. Og der er der altså lidt for meget. Nej, hvor har vi det sket. Jeg kan godt fortælle, at hvis jeg bare spiller lidt mel ude bagved, så er det lige sådan næster lige ude henover. Det er tragisk. Men I kan da gå ud og hygge jer med jeres nye venner herovre. Ej, jeg giver ikke at danse for dem, simpelthen. Vil jer, der siger bagved, vil jeg op og se heroppe på scenen? Det vil jeg ikke. Det er en hel flok, der ikke interesserer sig for det her. Skal du vende om, så jeg kan se du? Du kan ikke se noget som helst. Det er forfærdeligt, det her, der. Det er tragisk. Nu skal du lige lukke, du skal. Ja, det er lørdag aften, skal jeg love for dig. Nu glemmer vi dem, og så går vi i gang. Nu må du meget gerne trykke på knappen. Jeg kan næsten ikke klare det her, jeg kan ikke. Der sker intet. Du skal trykke på knappen. Jubilæumsdans.